Her har vi en vilkårlig trekant med vinklerne store A, store B, store C og siderne lille a, lille b og lille c. Hvis vi deler den i to, får vi højden lille h, og vi får en ny vinkel store H, som er en ret vinkel. Yes. Vi får to nye sider, og det vi ved, at den øverste her, den hedder store B, altså vinklen, så hedder den lange side hernede lille b. Så hvis vi kalder den store trekants nederste side her for lille x, så vil vi kalde den anden for b, da det jo var hele linjen minus x minus x. Yes. Da vi har med to retvinklede trekanter at gøre, kan vi bruge Pythagoras. Pythagoras, som lyder den ene katete plus den anden katete, begge to i anden, er lige med c i anden, som er så hypotenusen. Og den her sætning kan vi så rykke rundt på, så vi får isoleret højden. Så vi siger, at højden i anden er lige med hypotenusen i anden minus den ene katete i anden. Så det vil vi gerne gøre, fordi at vi gerne vil have isoleret og finde frem til, hvad højden er. På den samme måde kan vi bruge Pythagoras herover i den lille trekant. Det kan vi gøre ved, at vi siger b minus x i anden, som er vores ene katete, plus h i anden, som er vores anden katete, lige med a i anden, som er vores hypotenuse. Så kan vi så opstille ved at løse vores kvadratsætning. Så kan vi opløse parentesen, og det vi så får ud af det er b i anden plus x i anden minus 2 gange b gange x plus h i anden er lige med a i anden. Grunden til at vi får det her, det er fordi vi har løst en kvadratsætning, hvor vi får først den ene faktor i anden, og så den anden, det ene led i anden, og så det andet led i anden, og så får vi det dobbelte produkt. Derved får vi så den nye sætning, som hedder b i anden plus x i anden minus 2 gange bx, som ligesom er det her. Og så kan vi bruge h i anden til at ligesom skifte ud med c i anden minus x i anden, da vi ved, at h i anden er lige med det. Og det er jo så alt sammen er lige med a i anden. Yes. Og da vi har to x i anden, så går de her ud med hinanden. Og så får vi sætningen a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2bx. Og da vores x-værdi den er den ubekendte her, kan vi også bruge cosinus til at regne den ud ved at sige c gange cosinus til a. Da vi ved, at den rigtige hedder cosinus til a, og så lige med x divideret med c. Så kan vi så substituere x med c gange cosinus til a, da der er lighedstegn mellem x og c gange cosinus til a, så kan vi få følgende sætning ud. Ja, og den vil Valdemar læse op. Det vil jeg så blive. A i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2b gange c gange cosinus til a. Ja!